Velkommen til den her video, venner. Det vi skal nu, det er, at Ronny han fylder 25 år, og han skal have kanel. Ronny er ham, jeg altid spiller League of Legends med, og han gør så fucking mange utidige ting i løbet af en dag på mig nogle gange. Så derfor så er det den perfekte måde at hæve sig på. Lad os gøre det. Så er der købt sovsekulører. Mum, hundemad, vil du vise frem med dig, Mads? Ikke? Opvaskemiddel. Jeg har også Katmad. Der er både katmad og hundemad. lidt mere hundemad. Og noget sweet senap. Det her har intet med kanel at gøre. Og så er der æg. Og der er mere æg her. Og hvor meget kanel har vi til ham? Ja, sådan en lille hygger her. Vi har det her kanel til ham. 70 gram gange 2. Det er 140. Og det er jo fordi, at sidste gang folk så, der gik det ud over mig. Men nu skal jeg vise jer, hvordan man kaster overhåndskast. Jeg kan godt mærke, at jeg får det tilbage med nu. Du ved lysten. Og hvis du ikke er vild i dag, så fucker jeg dig din gang, bare så du ved det. Jeg ved jo godt, at Ronny han går mok på mig alligevel jo. Ja, Min tur, så jeg kan lige så godt hygge mig. ja. Det synes jeg også, du skal. Hvad er der her? 30 æg. Lidt katmad, lidt hundemad. Er det katmad, Mads? Det er Robin Hood og Lille John. De har fanget seriøst. Kom nu, Lille John. Kom nu, Lille John. Her, Lille John. Den her vej. Kunne du godt komme fri, hvis det var? Men ja, Ronny, beskyt skridtet, fordi de har den der pose, der er fyldt. Den der pose, der er godt, der er så fyldt med nogle interessante ting. Ja. Har vi ikke en eller anden hjelm til ham, eller sådan noget? Kom så, Lille John. Sådan der. Har vi ikke en hjelm til ham, eller et eller andet? Nej, jeg har kraftedeme heller ikke nogen hjelm på. Hjelm! Forbered dig selv. Ja, den kører. Kan jeg ikke bare lukke øjnene? Vent lige, Mads. Vent lige. Så trykker. Mads, vent. Det var koldt. Ej, sulfoen, den er lækker! Du kan træne safe for mig. Så kommer den! Hvad er det der? Ej, hvad er det? Hvad er det? Ej, det kommer ikke ud! Det kommer ikke ud! Det kommer ikke ud! Paté! Paté! Ikke mere hundmad. Ej, hvad er det, I lort, jeg købt? Er du bare på at slippe fri? Ej, ikke noget vand, skud dig. Jo, hun er ved at hente vand. Hun er ved at hente vand. Nu kommer det. Jeg har af mit ej. Det er sgu ikke rart. Du skal ikke se det. Husk, hvordan du griber. Mit ben. Ej, du er psykopat. Jeg har noget kanel. Må jeg ikke få en pause? Så kommer kanelen. Ja. Kom igen, hylde. Ja, og så siger folk, at jeg er ubehagelig. Jeg fik æg på mit ben. Er der mere hundemad? Det brænder ind i mit øjne, mand. Jeg har måske slået øjnene lukket. Det har jeg slået. Har du brugt din kaneljakke? Du er sgu et dejligt dreng. Tillykke med de 25 år. Det er for alle de gange, du har... Det er for alle de gange, du har siddet og puttet en fucking finger i min side, når vi har siddet og spillet computer. Hvis jeg så sidder og spiller, så kommer jeg lige sådan her.
Kom han snart fri. Ja, jeg har en fiberkring i luften. Ej, psykopater! Nå, hvordan stopper jeg det her i år? Han har en pistol! Prøv at se. Løber han der. Så fik Ronny også kanel, og I skal ikke tage af, eller kanel fik han jo ikke, han fik kattemad, hundemad, Ajax, æg, alt muligt lort. Så det skal I skal ikke have ondt af ham, fordi det er bare sådan noget, vi gør her i vores vennegruppe. Ligesom hvis I har set min video, hvor jeg får kanel, hvor jeg også får tæsk af drengene. Så det er helt det sjove ballade, så I skal ikke tage af det. Så tak fordi I så med på den her video her. Den med at blive en video, fordi jeg gav min kammerat kanel, og det er sgu altid sjovt, når vi gør det. Vi har det skide sjovt med det.